Hej velkommen til dagens video. Mit navn er Martin, og hver eneste uge så laver jeg træningsvideo og inspirationsvideoer til dig. Og øh, lige nu der sidder jeg bare ved min sofa, og jeg har lige købt det her mega hyggelige hyggetæppe, som er super fedt, når man skal sidde og Netflix og bare læne sig tilbage. Men i dag så vil jeg snakke om et meget seriøst emne, og det er hvor meget muskelmasse, at du kan tage på, når du er nybegynder og gerne vil være større. Og jeg snakker stort set med 4-5 personer dagligt, som der er tynde og gerne vil have mere muskelmasse på. Og hvis at vi tager ud fra, hvad videnskaben siger, nu har jeg selvfølgelig Google mig frem til dig, og lige fundet ud af, hvad siger videnskaben, og så bagefter har vi også synspunktet fra en der her, Ben Pakolski. Men først siger videnskaben, du kan tage ca. 12-22 pounds på, hvilket svarer til ca. 10-12 kilo. Og så havde jeg en samtale med en, der hedder Ben Pakolski. Hvis du ikke ved, hvem Ben Pakolski er, så synes jeg lige, du skal google ham. Fordi når jeg hyrer coaches, jamen så hører jeg de absolut bedste coaches i hele verden. Fordi at når jeg har brug for at lære noget viden, og jeg har brug for at være den bedste coach i hele Danmark, jamen så er det også vigtigt, at den viden, jeg får, jamen det er fra de bedste i verden. Så Bembe Korske havde, jeg har jeg haft nogle sessioner med, skype-sessioner, hvor jeg selvfølgelig stiller alle spørgsmål, som jeg får fra mine klienter, og stiller dem til ham, så jeg får de absolut bedste svar, så jeg kan give dig de bedste svar. Og jeg spurgte selvfølgelig også ham, hvor meget han får hans klienter til at tage på i muskelmasse om året, i hvert fald det første år. Og han sagde ca. 12-15 kg, var hvis de fuldt plan 100%, at de kunne game på et år. Og det er også det, som jeg oplever, når jeg hjælper folk med at bygge muskelmasse, det er ca. de her 12-15 kg. Det er svaret til dig. Hvis du gerne vil opbygge større muskel, jamen det første år kan du altså tage helt op til 15 kg muskelmasse på. Og øh, det jeg til gengæld hører rigtig mange, når de starter med at træne, det er inden for et år, jamen så er de måske kun taget 5 kg på. Så det der rigtig mange gør, det er at de spilder en, en, masse tid. Og det gør de selvfølgelig, fordi de ikke ved, hvordan de skal spise, hvordan de skal træne, fordi selvfølgelig når man starter ud, så ved man ikke sådan noget. Så derimod, det du skal vide, det er, at maden er sindssygt vigtig. Så spis mere mad. Og det er ikke en masse junk food. Spis en masse fornuftig mad. Det vil sige rene kulhydrater som havregryn, brød og proteinkilder, for eksempel som hakket oksekød og kylling og sådan noget, tun. Og fedt, jamen det kan du få fra fisk, det kan du få fra nødder, avocadoer, kokosolie osv. Så, så for at spise clean food, fordi hvad der er mange, der tror, og nu håber jeg ikke, at den her video bliver for lang, men vi er jo på YouTube, så jeg håber, det er okay. Men hvad der er mange, der tror, det er, at man kan omdanne fedt til muskler. Og det kan man ikke. Så det bedste det er faktisk, hvis du er nede i fedtprocent, og så opbygger muskler derfra. I forhold til, hvis du har meget fedt på kroppen, ja, så er det faktisk svært for kroppen at opbygge muskelmasse. Så tænk over det. Det bedste er at komme ned i fedtprocent, og så opbygge muskler derfra. Så gør det meget, meget stærkere. Så man simpelthen siger, at jeg skal ligge på en fedtprocent mellem 12 og 15, og ikke højere end 15. Og øh, det er faktisk absolut vigtigste. Lad være med at tage for hurtigt på, så hvis du så 1 kilo på om, øh, om måneden, så passer det med de her 12 kilo om året, og så ved du, at du er rigtig godt on track. Jeg håber i hvert fald, at du kan bruge den her video til noget. Jeg håber, at det giver dig en forståelse af, hvad det faktisk kræver at opbygge noget seriøst muskelmasse. Hvis du har brug for hjælp, så ved du selvfølgelig, at du bare kan skrive til mig. Jeg håber i hvert fald, at du kan bruge dagens video til noget. Og hvis du har spørgsmål, vær sød og smid den i kommentarfeltet, fordi jeg svarer på det hele. Så, så får du svar på dit spørgsmål. Jeg håber virkelig, at du kunne lide dagens video. Husk at smide den et like, hvis du synes, den var fed. Og ellers ses vi i hvert fald bare i næste video. Hej!